ned for klodserne. Fordi det er det, vi gerne vil have. Det skal være, så pungen bliver fyldt. Der må ikke være kvinder med. Og det er også derfor, jeg har sagt, at det bliver væk. Derfor vil jeg gerne byde velkommen til en underholdning af noget anderledes. Smagsprøve. Yes! Fantastisk velkomst. Herlig publikum at spille på. Jeg håber, at du gerne vil præsentere de her pragtfulde mennesker. Jamen, Og husk på, vi er mænd med sækkerpipper. Det er det, jeg evne. Eller hvad? Så jeg håber, I vil bare fortrylle os deres musik. vi knokler løs de næste 3 timer. Jeg har bestilt ekstra bakskul. Ja, det er godt. Tak fordi I måtte komme. Vi er 3 gutter fra Don Gilly Pipe Band, som faktisk er hjemsted her i Svendborg. Jeg hedder Lars Folliger, for at tage mig selv først selvfølgelig. Og det er Hans Erik Olsen, han er formand for foreningen. Og det er Claus Olsen, formand for trommerne, og en af Skandinaviens bedste trommeslager. Hvis vi skal blære os lidt, og det har vi jo lov til jo. Men vi skal videre, vi skal en tur til Skotland. Yes. Altså i en lille fattig forening, det ved jeg godt. Det kan jeg se på honorat. Det vil jeg sige på prisen. Men vi vil egentlig gerne have været 18 mennesker her, og så bygge en trappe Edinburgh Castle derovre. Sådan noget. Det kunne ikke rigtig lade sig gøre. Men jeg prøver at bruge jeres fantasi lidt og lade som om I på Edinburgh Castle på Esplanaden. Og ud af porten kommer 100 pipers og 86 tromslæger. Hvor er I fra? Hvad? Svendborg. Svendborg! Og jeg har fået bronzemedaljer. Har du aldrig mødt dem op på børsen? Aldrig. Henrik, prøv lige at tænde høreapparatet. Så må jeg godt sætte den ned. Ja, det skulle sætte ned. Og jeg plejer at sige... Jeg plejer at sige, at når jeg er ude at spille for andre ældre mennesker, så siger det tillader at skrue ned for høreapparatet eller putte en serviet i øret, fordi det er altså ret højt. Ud af porten Edinburgh Castle, 600 march. Get ready.
Skotland. Vi skal smutte op i højlandet. Der er lavet opsejling i Skotland. I gamle dage i højlandet, der var der konkurrencer. De lokale chefer skulle have fat i de kønneste piger og de stærkeste mænd til deres... Om sådan en formand har vi også. Ja. Til deres hofter op, så der var konkurrencer. Mændene, de skulle jo bare bevise, de her muller, så de kastede med kæmpe store granstammer. Men pigerne, de skulle danse for at vise, de havde ynde. Og det går til Strathspey og Reels. Og det er sådan en lille danseform, men jeg vil meget gerne fraråde, at I begynder at danse til det her. Det er ikke noget kønssyn, det tror jeg. Du kender os. Var det ikke bedre at være engelsk adelsmand? Vi prøver. Man alligevel først. Ja, og lige så spiller vi. Så var vi. Efter 4. Det skotske højland. I sådan en forsamling af livsnydere af mit indtryk. Med et S. Livsnydere. Så I kender altid de skotske whisky og så videre der. Og vi har været så heldige at spille for nogle destillerier i Skotland. Er der nogen, der har nogle favoritdestillerier her? Okay? Ja, bare det højt procent. Ja. Lad Frøjk. Vi har været på øen derovre, men dem har vi ikke spillet for. Men der var en, der sagde, Glenfarclas, dem har vi spillet for. Det er en rigtig god whisky. Men det er ikke whisky, jeg har i glassen, nej, det er øl og brænding, ja. Vi har spillet for det bedste whiskymærke i verden, synes jeg. Og fra Johnny Walker. Slivovich! Ja, Slivovich. Highland Park selvfølgelig. Highland Park, og op på Orkneyøerne, der har vi faktisk vores venskabsorkester, hvor en del af dem arbejder på Highland Park, så det er sjovt, når vi mødes. Men dem har vi spillet med nogle gange, og vi har lært dem nogle melodier, og de har lært også nogle melodier. Men vi kan godt spille nogle melodier, som vi har lært dem, nogle danske melodier. Jeg vil sige, at I faktisk har vundet bronzemedaljer som det bedste pipebands ved Perth Highland Games. Sidste gang, vi var i Skotland, ja. Det synes jeg godt lige, vi kan... Det må være i Edinburgh. Nej, du var i Perth. Det sagde han. Eller Perth, som jeg siger. Jeg ved ikke efter, hvad han siger. I får et par danske melodier, som I måske kan genkende. Den første, den er ikke specielt aktuel, men vi spiller den alligevel. Er det noget med sommer og sådan noget? Det var være inden for Socialdemokraterne. Skål! Jeg ser et rødt flag, som vel. One,
sunget, det der. Nogen, der kendte den her. Ja, Godt sunget. må jeg ikke fortælle Ja. må jeg ikke Nej, fortælle det en er lille ting? Danmark med til Skotland. Ja, jeg vil gerne fortælle en lille ting om forlager og familie. At jeg bor på Skovvej oppe ved Højbøge, og det gjorde familien forlager også for år tilbage. Og så nytårsaften, når klokken var 12, så gik de med pipebands op, eller et par piber i hvert fald, eller 3 stykker. Og så var det var helt fantastisk at høre. Familien forlager boede på toppen af bakken efter Højbøgedal, og der er sådan et højt hus, og oppe på toppen var der en lille afsats højt oppe, der kunne man risikere at høre sådan en piper der om 12 om natten. Jeg vil gerne gå lidt på halen. Så kan I godt lukke på det, var lidt for pakpladsen. Det var en stor lejlighed. Ja, men der var nogle spørgsmål. Jeg rejste meget Skotland. Vores hvad? Jamen, vores Tarzan, det er en Lindsay Tarzan. Og vi tog den, fordi der var ikke nogen regimenter, der havde den, og den var tilladt at bære for alle, der synes den var pæn. Men ellers er det bare, fordi vi er vilde med Skotland. Og så er det bare skakspil, ikke? Jeg må komme Vi Okay, skal videre. Ja. Hvad siger I så til det sidste nye valg? Ja, det er faktisk interessant. Jeg tror, det er bedst for Skotland, at de har en stor Ja, sådan rent økonomisk, hvad kan vi leve det der, kan vi? Det er Niels. Og jeg ved, skotske boybands. Det var bare det, jeg ville sige. Jeg skal komme til i dag. Ja, Niels har været rigtig længe. Ja, men vi kan også. Det er tit, når vi er ude i sådan en forsamling, at vi får en masse spørgsmål. Vi får selvfølgelig også altid det sædvanlige Det var sgu da spørgsmål. et relevant spørgsmål. Ja, det var det nemlig. Og Men der, med i valget. ja, et andet relevant spørgsmål, det er, der er altid sådan nogle lidt lumre damer, der spørger mig, hvad har I under kilten, spørger de. I er alt for dannede til det. Men hvis der er sådan et par lumre kvinder, så plejer jeg at tage fuld på Han dem. bor lige uden for Odense. Nej, for det er Torben, Kæft, hvor er der jo mandtal færdig. Torben, han spurgte mig, hvad har de? Jeg tror bare, vi skal spille. Nej, nu vil jeg godt vide det. Har jeg underbukser på? Og nu skal jeg høre. Nej, fordi hvis der er lumre kvinder eller mænd, så inviterer jeg de mest lumre herop, og så stiller jeg, nu skal jeg vise jer, hvad jeg har under kilten. Og så står de her foran og savler og så videre. Så siger jeg, nu bliver det afsløret. Under kilten, der har jeg et par sko og et par strømper. Ja. Det bliver jo en hemmelighed. Det er ligesom nisser. Ja. For munter, så går vi nu videre med vores hitparade, fordi det næste hit, vi spiller, det er følgende.
var en fejl der. Ja. Der var lige et sted, hvor der var et millisekund mellem vi flyttede bilen. Kender virkelig godt. Han troede bare, jeg var 2 minutter. Vi skal lov at øve sig. Ja, vi marcherer igen. Han har lært mig mange ting. Blandt andet har han lært mig et par definitioner på en gentleman. Og en af definitioner, og I kender et hav af definitioner, og I er også gentleman, de fleste af jer, tror jeg nok. En af definitionerne, det er en gentleman, det er en mand, der kan spille sækkepibe, og så lad være med det. Så nu begynder vi så småt at lade være med at spille på sækkepibe. Så det sidste nummer, vi vil spille, I skal også videre i menuen. Det er... Nej, vi er færdige. Ja, men Så fortsæt bare. Ølmenuen. Vi vil faktisk slutte af med et nummer, vi plejer at kalde kolde bajere i orkestret. Yes. Ja, det er helt fint. Men det var så hyggeligt, da I stod op og blev rørt over Amazing Grace. Så vi starter lige med en lille sød sang først, og så går vi over i den friske march. Ikke her side, han var. Også det kan vi bagefter. Og vi kan købe så. Jeg synes, det er formanden her går her. Ja, her. Så bare kom over en gang. Det er i mig tilbage.